Okay, det er lidt længe siden, vi har været på YouTube. Men, men vi tænkte her, vi laver en ny video her. Vi tænkte, vi laver en ny video. Og vi har en gæst med i dag. Okay, det er simpelthen en ny person på Østbirk skole. Det er Ibrahim. Han er ikke ny. Han har været før. Hun bare så ringer, han smidt ud. Roligt. Okay, og så ja, jeg ved ikke helt, hvad fanden vi vil lave med en video her. Okay, vi kan lige fortælle, lige nu har vi kristendom, lige præcis. Vi skal lave, et eller andet. Tegning. Vi skal lave en tegning. Vi har om de 7 dimensioner. Ja, vi har de 7 dimensioner, så vi skal lave en tegning. Og ja, lige du kommer din transition. Boom! Okay. Han skifter lige trøje. Ja, vi skifter lige trøje. Ja, og han har fået lidt længere hår, men det er faktisk samme person nærmest. Nærmest er vildt. Det er fordi, ham har vi haft med på YouTube før, forstår du? Fordi det har været, han var med på den der video, hvor hans lillebror kom ham med Osaf. Ja. Okay, vi kan lige se, hvad Axel herovre han laver. Okay, vi kan se her, det ved jeg ved faktisk ikke, om man kan se det, men han laver noget inde på Google Docs, hvor han skriver noget. Så det er godt nok. Okay, Ibrahim, vil du ikke vise, vil du ikke vise et trick? Eller andet? Okay, prøv lige 2 sekunder. Boom! I'm gonna show how to land on your feet if you got on the ground and then the fly you just jump off. Yes. Gør det nu. Okay, kig. Hey! Unrestrictable. Ja, det er hvordan du står på hænder. Op ad væg. Ibrahim han stod lige på hænder. Next challenge gonna be that we Nice. Den der. yes. Ja, fuldstændig. Det var lige det, jeg tænkte på. Pause. Okay, vi er lige vendt tilbage her. Det er fordi Ibrahim, han vil gerne vise et trick mere. Shut the fuck. Ibrahim han vil gerne lave en dans for jer. Så vi vender lige tilbage. Oh shit, den er i gang. Okay, Ibrahim han kan simpelthen ikke finde på et trick. Men vi har en anden ting til jer. Skriv ned i kommentarfeltet. Vi har ikke slået det til på nogen videoer. Vi slår det til nu. Skriv ned i kommentarfeltet. Like and subscribe. Hvad vi skal lave næste video. Og så laver vi en video igen i morgen. Hvis der er nogen kommentarer. Han er syv for Nej, det er først Nå, der gør vi. I morgen der laver vi simpelthen en ny video. Hvis der er nogen kommentarer. Så skynd jer ind. Kommenter, like og subscribe. Det kommer på, hvad hedder det nu? Det kommer i der hvor man ser film. Biografen, ja. Den... Nej. Okay, skriv ned i kommentarerne, hvis der er kommentarer. Ellers så send en privat besked. I ved godt, hvem vi er. Ja, bro, du har 7 subscribers. And shout out to Isabel D. Cause she's a baddie. That's all I got. Isabel D. Okay, Yeah, shout out to skriv Isabel til mig D. privat, hvis ikke der er kommentarer til. Ellers så ses vi bare i næste video. Hej. 27 subscribers. Hej. Jeg har 27 subscribers.